Hold en gang tale om, hvordan I kan komme i gang alle sammen, eller vil I bare have sådan? Vi vil gerne have 40 dage i træk. Det var 40 dage. Og det var i hvert fald over for 5 år siden. Og så havde jeg en morbror, som havde givet kasse 60 dage til. Det var næstmål. Og det lykkedes jo også. Og så sad jeg 2 eller 3 kasser. Han kan køre et strike, at han kunne ligge en dag. Så må han da gemme ind i baghaven. Og jeg ved ikke, om der var nogen, der var ude og som nogen siger, jamen, nogen har en hund og skal ud og lufte hver aften. Jeg har så fundet en geocache. Og jeg har faktisk sådan tænkt lidt over her de sidste 14 dages tid. Der tænker jeg sådan lidt, jamen hvis jeg er ude en lørdag formiddag at finde en kasse, så står jeg... På film jo. Hanna. Sådan der. Nå, vent. Ja. Det var vel nok heldigt. Det var heldigt. Ja. Ja. Ja, det kan ikke bare på. Nu går du lige ikke foran, men så kan jeg tage det. Allan, slutning. Jamen, I må hellere få lidt af begyndelsen. Hvad siger du? Er ikke meningen lige der med også? Ja, det så jeg godt. Det er den, du siger, jeg mangler. De klatrer på Det er jo og ved den højde i en stålvejer. Det er sjovt. Nej, kom ikke.